Egypt descends into chaos as pro- and anti-government protesters clash with increasing violence. Der var altså den revolution i Egypten, som har ligesom ledet udviklingen på mange måder i den arabiske verden. Så hvis Egypten ændrede sig, så ville det også have stor sådan dominoeffekt i andre lande. Other leaders in the region fear a domino effect, but a new order is coming to the region, and it's impossible to predict what it will be. Man tvang regimet til at afsætte Hosni Mubarak, men det var militæret, der gjorde det. Allerede da man havde valg, var det ret tydeligt, at militæret ikke havde tænkt sig at opgive sine privilegier. Men så kom der valg i Egypten, og det var så islamisterne, der vandt. The Muslim Brotherhood has been declared the winner of Egypt's presidential election. Men efter et år, så kom der et militærkup. Det var forsvarsministeren, som så ledte det. Abdel Fattah Sisi hed han. Last Wednesday's coup that ousted Egypt's first democratically elected president following nationwide protests has now seen over 50 supporters of former President Mohamed Morsi killed in bloody clashes with the army. Sisi blev så senere valgt som præsident, og man har lavet en ny forfatning, og han har konsolideret sin magt. Men det er meget, meget svært at udtrykke sig virkelig oppositionelt i Egypten i dag. Og militæret spiller en meget mere fremtrædende rolle, end det gjorde under den tidligere diktator Mubarak. Folk, der lever af en statslig løn eller fattige, de bliver fattigere og fattigere. Det egyptiske pund er faldet voldsomt i værdi i forhold til andre valutaer. Folk føler sig meget, meget presset økonomisk i forhold til, hvordan det har været for 10 eller 20 eller 30 år siden. Egypten har også ret store miljøproblemer, og der er problemer med vandtilførslen, som jo mest går gennem Nilen. Kvinder og kvinders rettigheder er noget, som staten har sagt, de vil gøre meget for. Det går ret langsomt, men staten kan godt lide at vise sig som pro-feministisk. Men samtidig så laver han en stat, som er meget mere maskulin i det. Det er meget sådan de krigeriske dyder, der fremhæves. Der er en ret stor pessimisme i Egypten. Det er ikke første gang, jeg ser den, men jeg synes, den er meget udtalt i dag.